temaet for sådan en ferskvandsfisketur her, det kan være alt lige fra anatomi til jord til bord sammenhænge, altså hjemkundskab eller økologiske sammenhænge. Det kan være, at de har et tema om vandhullet. 3 her. Så jeg prioriterer faktisk at bruge noget tid og lære dem at binde en fiskeknude, som de til gengæld kan bruge til alt andet slags fiskeri bagefter. Og det tager lidt tid, også fordi de der små nylonliner, de er lidt svære at håndtere, men jeg tror, det er bøvlet værd. Det man gør, det er, at man putter fiskesnøren igennem, ruller den 6 gange rundt om sig selv. Siger vi har gjort her. Sådan her cirka. Hvis I så kigger helt op ved øjet her, så er der faktisk en lille lykke. Den putter man lige fiskesnøren igennem. Derved får man dannet en stor lykke, og den trækker man så også fiskesnøren igennem. Og så er man færdig. Hvis jeg sendte de her elever fra det indre København ud og bad dem om at sidde stille ude i naturen i en halv time, så vil de fleste af dem blive ret trætte i løbet af få minutter og tage mobilerne frem. Hvis jeg beder dem om at være stille, fordi de skal fiske, så begynder de at sidde der med alle sanser tændt og er åbne for at høre lyde, for at se, dufte, føle den natur, der er omkring dem. Så det her det er sådan en anden måde at fiske på. Og kunsten er her, der skal du stå meget stille og lokke fiskene hen over nettet, og så kan man måske hive dem op. Det skal vi bare. Altså det fungerer ved, at man kaster det ned på bunden. Og så lander det der, og så venter man 2-3 minutter, og så trækker man det op i et stort ryg, og så er det så meningen, at der skal komme en fisk. Vi har fanget den her, nu skal jeg lige have fat i den igen, som er en af vores almindeligste fisk. Det er skallen, og den kommer vi til at kigge meget nærmere på, når vi kommer tilbage til naturskolen, så den venter jeg lidt med at kigge nærmere på her. Nu går vi så ned mod naturskolen. Det er sådan lidt et paradoks ind i at have en naturskole, fordi vi har det her kæmpe fantastiske område, som vi jo formidler i. Men vi bruger den altså som base, når der er nogle ting, som kræver lidt mere gear eller teknik. Så nu går vi derned, hvor vi har en bålplads, og vi har en røgovn, og vi har et bord og skalpeller og så videre, så vi kan dissekere fiskene og så smage dem. Det vi skal nu, det er, at vi skal kigge lidt nærmere på fisken. Vi skal slå dem ihjel, og vi skal tilberede dem i sådan en røgkasse. Så jeg tager lige sådan en skalle her, og den hurtigste måde at slå en fisk ihjel på, det er at skære ned igennem rygsøjlen her. Så er den død. Er det der? Ja, det er dens organer eller sådan noget. Sådan der. Så tror jeg godt, du kan rense den. Så putter vi lidt salt ind i fisken her. Ikke så meget ind i, men meget mere uden på skindet. Det kan den sagtens tåle. Så det forstærker lige smagen lidt, og så gør den også lidt fastere i kødet her. Det er ikke nogen, der bare skal op af alle de andre, der sidder i. Så skal du se, om det har gjort noget i fisken. Godt huske, hvordan den lige så ud før, ikke? Sådan der. De er blevet rigtig flotte og røde. Tag sådan en lille luns her af de forskellige fisk her, og så smag på det. Og var lidt forsigtig. Det er stadig lidt varmt, men det smager jo helt fantastisk, det her. Sådan noget nyrøget fisk. Nej.